Ja, om velfærd i Danmark, og der har vi sat fokus på skat, fordi det er noget, der er aktuelt for alle danskere, både for små børn og for pensionister på et plejehjem, da vores skat det går til alle mulige forskellige slags velfærdsydelser, som både sygehus og skole og hospitaler osv., så derfor så påvirker det os alle sammen. Så ændringer i skatten, det vil ændre i vores allesammens verden, men i vores synopsis, der vil vi så finde ud af, hvor meget det egentlig vil ændre. Og så kigger vi på de forskellige faktorer inden for skat, og derefter så svarer vi på vores problemformulering, som lyder således: hvorfor er det et aktuelt politisk emne at sænke skatten i Danmark? Og under det, der har vi nogle problemstillinger. Den første, den hedder: hvilke udfordringer står det danske velfærdssamfund overfor i dag? Og det står over for 5 overordnede udfordringer. Den første, det er globalisering. Så har vi europæisering. Og den tredje, ændringer i befolkningens aldersmæssige sammensætning. Og den fjerde, øgede forventninger til offentlig velfærd og krav om mere individuel og målrettet velfærd. Og den sidste, migration. Globalisering, det er et andet ord for, hvordan landene samarbejder på kryds og tværs over hele kloden. Det er primært handel og produktion, de samarbejder om. Velfærdsstaten, den står over for den udfordring, at befolkningen påvirkes, da de får nye normer og holdninger. Det skaber nye ønsker til velfærdsstaten også. Så er der europæisering, og det kan være rigtig svært for velfærdsstaten at følge med i EU's lovændringer, fordi de er 28 lande i EU, og de skal ændre sig i samme retning, og derfor kan det være svært for nogle lande at følge med. De demografiske ændringer, altså ændringer i befolkningens aldersmæssige sammensætning, der kan det være svært for velfærdsstaten at leve op til landets demografiske sammensætning, fordi der er konstant forskel på befolkningen. Der bliver flere og flere ældre mennesker og færre og færre yngre mennesker lige for tiden. Så er de øgede forventninger til offentlig velfærd og krav om mere individuel og målrettet velfærd. Og det betyder, at flere ældre og færre på arbejdsmarkedet kan skabe store konflikter mellem erhvervsaktive og erhvervspassive, fordi forsørgerbyrden den vokser. Forsørgerbyrden eller ældrebyrden, som den kaldes, er en beregning af forholdet mellem dem, der er uden for arbejdsmarkedet og dem, der er på arbejdsmarkedet. Altså dem, der skal forsørges og dem, der forsørger sig selv. Og typisk der ses befolkningen over 65 i forhold til de 20-64-årige. Det er så de to aldersgrupper, man sammenligner. Migrationen, det er en særlig problematik, som betyder, at der flytter mennesker fra Danmark til andre lande, og mennesker kommer hertil fra andre lande af. Vandringsmønstret har ændret sig over tiden, og til dels som konsekvens af interne forhold i Danmark. De seneste år har stramme regler for migration betydet, at ledigheden og migrationen ikke altid kan følges ad, hvilket er et problem. Migrationens omfang er en politisk styret størrelse, og flere folk fra andre lande de prøver også at immigrere. Og der er ikke arbejde til alle de mennesker, så derfor bliver det et problem for velfærdsstaten, der skal sørge for at integrere de udefrakommende og sørge for, at den danske befolkning ikke bliver sat i en anden række. Problemstilling nummer 2, det er, hvilke konsekvenser skattelettelser kan have for de forskellige sektorer i det økonomiske kredsløb. Og der er det offentlige, alt hvad vi betaler i skat, det går til det offentlige, som hjælper os med ting som sygehus og skoler, veje osv. Og hvis skatterne de så sænkes, så har det offentlige ikke så meget at give af, hvilket gør, at de ting, vi får fra det offentlige, det bliver ringere. Når vi tager penge fra det offentlige, og de mister på det punkt, skal folk også indstille sig på, at de også kan miste ting, som f.eks. SU, og måske skal vi betale for skoler og hospitaler osv. Og virksomheder, for store virksomheder, der vil en skattelettelse forbedre situationen med hensyn til ledere markant. I dag er der mange ledere og folk, der sagtens kunne være ledere, der simpelthen vælger det fra på grund af topskatten. Og topskatten, den ansporer virksomheder til at placere højtlønnede aktiviteter i udlandet, da den høje skat derfor forsvinder. Og det kan give et stort tilbageslag for staten, altså det offentlige, som mister penge på grund af, at de store virksomheder, de flytter deres firmaer og lederne til udlandet, så de slipper for den tårnhøje skat. Og det kan endda gå så vidt, at hele virksomheden vælger at flytte til udlandet. Derfor er det ikke kun de højtlønnede skatteindtægter, der går tabt, men hele virksomheden rent faktisk. Hvilket gør, at staten ender med at miste rigtig mange penge. I en måling i topskat førte til udflytning,
altså den artikel, vi har med, der har 41% svaret, at topskatten i nogen eller i høj grad reducerede deres tilskyndelse til at placere højtlønnede aktiviteter og funktioner i Danmark. Og overordnet, der oplever 2 ud af 3 virksomheder problemer med topskat, og med at få ledere til deres virksomheder på grund af topskatten. Husholdninger, det er også en del af det. Der er husholdningen til gengæld for højst sandsynligt flere penge i kassen, og det kan gøre mere indkøb fra de forskellige, eller det kan føre til mere indkøb fra de forskellige virksomheder. Men hvis mennesker sidder derhjemme og tænker, at jeg har faktisk ikke rigtig brug for flere penge, så vælger de at arbejde mindre, hvilket skader det offentlige og virksomheden, fordi de mister arbejdskraften. Og så kommer der ligesom ikke gang i kredsløbet, som egentlig var meningen, der skulle. Men samtidig så kan det også ske det omvendte, at folk arbejder det samme eller mere for den sags skyld, for at få flere penge derhjemme, fordi skat ikke tager så mange af pengene fra dem. Og det kaldes så hængekøjeeffekten og gulerodseffekten. Og vores tredje problemstilling, det er, at i for høj grad kan skattelettelser ses som et lønningsforslag til at sikre velfærden i fremtiden. Og der har Torben Tranøs i vores artikel, der er økonomisk vismand og forskningsdirektør hos det Nationale Forskningscenter for Velfærd, SFI. Han mener, at skattelettelser er et af de mest effektive redskaber, der er til rådighed i forhold til at øge arbejdsudbuddet og væksten. Ifølge vores bilag 2, der vil det kunne øge arbejdsudbuddet med 3300 personer, hvis man letter topskatten med bare 5 procentpoint. Og dermed vil det så også kunne gavne velfærden i fremtiden, hvis der kommer skattelettelser. Fordi flere de kommer i arbejde, og derfor er der også flere, der er med til at bidrage til velfærden. Og hvis man tror på, at skattelettelser kan give vækst, så er det også med til at sikre vores velfærd. Menneskesynet har også rigtig stor betydning for, om man tror, at skattelettelser vil være godt for fremtiden. Og her har det jo stor betydning, om man så tror på den såkaldte gulerodseffekt, eller om man tror på hængekøjeeffekten. Hvis man tror på, at mennesker de vil arbejde mere ved hjælp af gulerodseffekten, så vil skattelettelserne i toppen sikre velfærden i fremtiden, da folk så vil arbejde mere, og derfor så bliver der betalt lige så meget, eller endda mere i skat, selvom staten sænker skatten. Fordi folk de så bare vil arbejde mere, og arbejdsløse formodentlig vil tage et job, og dermed får staten flere penge til velfærden, og skal forsørge knap så mange. Dermed er menneskesynet altafgørende for, om man tror på, at lettelserne i skatten vil gavne det danske velfærd. Og som konklusion på det hele, der kan vi konkludere, at politikerne de elsker aktualitet, og er altid med på, hvad der sker i de forskellige sektorer i Danmarks samfund. De politiske partier har meget forskellige holdninger, når det kommer til skat, og især i den her tid, hvor skatten er sådan et stort emne. Politikerne ændrede for ikke så længe siden SU'en, og derefter er snakken om skatten pludselig kommet op igen. Vi kan ud fra vores udleverede bilag og andre materialer konkludere, at skat er et aktuelt politisk emne, da det er noget, der påvirker alle i Danmark, og derfor er det noget, politikere og de forskellige partier går meget op i, fordi hvis der skal ske en ændring, så vil hvert parti gerne have, at det går efter deres egen ideologi, og efter hvad deres vælgere ligesom ønsker.